rigtig herretur. Vi tager de tre venner. Vi slutter af med Carsten Islington. Ja, siden af Alex. Så er Vesterbro-drengen sammen. Det er så godt. Og jeg vil gerne starte med at præsentere Kåre, som også er fra Vestegnernes fortællerkreds. Og efter ham kommer Freddy, men først Kåre. Hej her, mit navn er Kåre. Jeg vil lige, inden vi går i gang, skal jeg lige starte med en lille reklame for herreværelset, som er noget Freddy, Tue, der ikke er her i dag, og mig afholder senere for Vestegnens fortællerkreds. Det var faktisk sådan, at vi givet konflikter lidt i kredsen, at vi sagde, at det er kun herrer, der må komme, når vi optræder. Det var det ikke. Så jeg har hørt nogle rygter om, at formanden har tænkt sig at være der og sætte nogle overskæg til en 5 stykke, som er sådan en stilskab. Hvis man er nysgerrig på, hvad er ligesom de essentielle i at være mand, hvad tænker vi på, hvad optager vores tanker. Og sådan en lille appetizer er, at jeg har faktisk tænkt mig den dag, jeg indrømmer over for de andre herrer, der vil være til stede, at jeg faktisk aldrig målt, hvor langt min dealer er. Det er sådan noget, vi... Men til gengæld, så ved jeg, at den er lige så tyk som en 3-årig drengs overarm. Nå, jeg må ellers til at gang med dagens historie, som handler om Disneyland Paris. Den foregår for cirka 10 år siden, da min datter Marie var 7 år gammel. Og siger hun, jeg var skilt på det tidspunkt. Jeg kan lige så godt indrømme, der har været lidt meget kærlighed i mig, så jeg har været gift et par gange og har flere sæt børn kørende. Men det har sæt børn med Marie, der 7 år, og siger, far, jeg vil Disneyland Paris. Jeg står sådan og tænker, det lyder dyrt. Det der med at betale børnepenge af, hun nu får Paris til at gå rundt, og tænkte, den er ikke helt god. Hun har også en storebror, en masse på 10. Nå, hver weekend, jeg har hende, så snakker hun mere og mere om det her Disneyland, og jeg tænker, jeg bliver sgu nødt til at gøre noget. Så kan man sådan sige, at hvad gør man med surrogatrådet? Nu gør vi deres forældre, nu gør vi noget andet. Men lige snart det handler om at rejse, så kan jeg tage fat i min storebror. Han har altid rejst meget og gode råd om, hvordan kommer man billigt afsted og rundt og går en væs, så jeg ringer Esben. Du skal nødt til at hjælpe mig, jeg skal til Disneyland Paris. Jeg har ikke ret mange penge. Hvordan kan det her lade sig gøre? Så siger han pænt til mig, nu skal du høre. Du skal flyve med SAS. Det kunne jeg nok bare egentlig selv regne ud. Men så skal du vælge. Lige før sæsonen starter, der kører de nogle tilbud, så er det lidt billigere dernede. Du kan bruge hotel dernede, og så siger han, Esben, altså, hvordan fanden skal jeg finde ud af det? Så siger han, det skal du ikke tænke på. Jeg ringer til dig på et tidspunkt og fortæller mig, at de kører de her kampagner. Jeg gik og ventede nogle uger, og jeg tror, jeg ventede 2 måneder, så ringer han og sagde, nu er det tid, bestil. Snakker med ekskonen, hun indvilede i og spytter 60% i kassen. Så det var godt nok, hun skulle også med, og det var sådan lidt skægt, fordi SAS, ligesom i dag, ikke kan lave penge, det kunne de heller ikke for 10 år siden. Men for 10 år siden, det kørte de meget aggressivt på. Men altså, hvis man vil flyve billigt, så skulle man sidde bagerst i flyveren. Nu kommer der sådan en rigtig skæg ind, fordi hvis man ved lidt om sikkerheden, når man flyver for Asien, så er det sikreste sted at sidde lidt bagerst i flyveren. Og så lidt komisk, så en bilstil. Det er jo klart. Og også godt råd, hvis man ikke kan lide turbulens og sådan nogle ting, skal du sidde ved væggen. Men det er så en anden snak. Jeg havde lidt kontrovers med konen, der er ekskonen om at snakke om, at hotel skulle bruge ved, fordi nede i Disney-resorten, der er faktisk 5 hoteller. Og det er selvfølgelig det mest luksuriøse, og selvfølgelig også tættest på. Så det er det billigere, jo længere man kommer ud. Og man har ikke helt lyst til at være nær i Holland. Man skal vi sådan sige, at vi boede på det 4. dyreste hotel. Og vi tager jo afsted, og vi flyver derned, og kommer så også der i lufthavnen i Paris, Charles de Gaulle. Og så er det ligesom om, jeg kan høre min store stemme der igen. Ligesom i Star Wars, du ved, at når du Skywalker problemer, så kommer Obi-Wan Kenobi og snakker til jer. Du kan høre min store, der sagde, Kåre, gå igennem paskontrollen. Hent din kuffert, og så går I ud af hovedindgangen, og så går du til højre. Der vil være en bus, der kører til Disneyland. Som sagt, det gjorde vi, og tog det ud. Og det er jo så smidt af på, man kan sige, 4. stop derude. Det hedder Crockett Ranch Hotel. Og der er sådan lidt, at kommer ind og kigger sådan lidt rundt, og så skal jeg se, at der er sådan en butik derinde, og så siger til Karen, her, tag nøglen, tag de børn, der går ned og klæder op. Jeg kommer senere, jeg render så ind i den her butik, kigger omkring. Der er jo slet ikke grænser for, hvad de selv er Disney-ting, souvenirs, alle mulige mængder og sådan noget. Men jeg øjner så lidt nede i den anden ende af forretningen. Der er en lille pige, og så er der en lille mor. Så står man og kigger lidt og tænker, ellers er der kun en ekspedient i en forretning. Det kunne jo være, at hun var single-mor. Ja, det var sådan lidt. Og hun så ude lidt samme sted og sådan noget, og kigger op. Og så siger han, det var da en sød datter, du har her.
Så er der nogle gange børn, de kan de mest overraskende ting, så sådan lige der skal til at klappe hende på hovedet, så bare sådan, kaster hun bare ud over det hele. Der står hun, moren hun står med et panikslag, og jeg tænker, den er ikke god, jeg føler mig sådan delvis skyldig, jeg ved ikke hvorfor, men det er bare sådan noget, der kan komme op i en. Så jeg prøver at rende hen til ekspedienten, forklare min sag først på dansk. Hun står og kigger på mig, så forklarer jeg den sådan på det gebrokkende engelsk. Hun står og kigger på mig stadigvæk. Jeg står så og tænker, okay, jeg har godt hørt om det her før, vi er i Frankrig, og der er kun en ting, der virker i Frankrig, det er fransk. De nægter at forstå engelsk, de nægter at forstå tysk, osv., og jeg kan ikke 2 ord fransk. Så kommer jeg i tanke om en teamleder engang, jeg lavede, der sagde, når vi sad og holdt konferencer på engelsk, at hvis der var et engelsk ord, man ikke kunne sige, så skulle man bare sige det på dansk med engelsk accent. Så tænker jeg, det kan sgu være, det her det også går i Frankrig. Så jeg prøver at forklare ekspedienten, peger på den og siger, petit, pige, Boah, la flor! Hun står og kigger lige på det. Kæ? Jeg tænker, nå. Så lidt hurtigt, jeg tænker jo stærkt her, ikke? Det er sådan, jeg tænker, der er 2 muligheder nu, for at få hende til at følge efter mig. Enten jeg tager kasseapparatet og begynder at løbe. Noget siger mig ligesom om, at så kommer jeg ikke til at opleve Disneyland. 2, jeg tager hende sådan i hånden, trækker hende sådan efter mig ned, peger så på pigen, peger på gulvet, og siger, Boah! Så hun kan ligesom godt se, hvad der er galt. I mellemtiden så har jeg så set åbenbart at hente en anden eksemmelmor, fordi der står lige pludselig en anden gut der. Og jeg har det sådan lidt, nå, ja, jeg kan lige så godt gå, ikke? Det var ligesom... Jeg går så ned og henter ekskolen, børnene, og vi tøffer jo så et sted her mod Disneyland, og kommer også ind i Disneyland. Og nu ved jeg ikke, om I ser, det er jo simpelthen bare, det er mærkeligt for børn og barn i sjæle, altså hvad der er for lystelser, hvad der er, og Disney-figurer, der render rundt i alt muligt, ikke? En Disney-figur, jeg tror aldrig, jeg vil glemme dernede, det er faktisk Jessie, som har været med i Toy Story 2 og 3. Det her Cobra og pigen. Og der er en, der render rundt med sådan en kæmpe papmaché-hoved, og hvid Cobra-skjorte og rød hat på, og det var sådan, så ved jeg godt, at kvinderne er til gang sådan, nej, det er manden der varmt, det der kæmpe papmaché-hoved. Hvad tænker jeg? Vi tænker, det kan da ikke være vand det hele, men altså, sådan har vi lidt forskelligt, når vi kigger på de der figurer, der er sådan slået ned i os. Nå, vi render rundt og prøver tingene, og selvfølgelig er det altid rutsjebane, der er allerlængst kø ved. Men så også nogle steder, hvor sådan, jeg begynder at høre min storebror stemme igen, der siger, Kåre, hvis der er langt kø et sted, så skal du finde, ved hver forlystelse er der en automat, der kan du trække et fast pass. Ja, det havde jeg godt hørt noget om. Der var noget med, at man kunne få sådan en ekstra billet. Det gør, at man har faktisk 2 køsystemer til hver forlystelse. Den rigtig lange kø, der tager 45 minutter at komme igennem. Og så en kø, der tager 5 minutter at komme igennem, når du viser. Der skal du så vise en billet for at få lov til at træde ind i den. Der trækker man så automaten. Den koster ikke noget, fordi det er inklusiv faktisk det der. Men der er sådan et system, der helt snart er rede på, hvor mange billetter du har spillet. Du må maks have 2 af gangen. Vi får så det til noget, der hedder Space Mountain Mission 2. Det er også en rutsjebane. Og man har sådan en eneste ting, den skal man prøve. Den er inde i en bygning, så du kan så ikke se, hvordan den er. Og tænker, der skal jeg ind. Og vi kommer ned og tænker, lige da billetten kommer ud, så står der, fordi man får et mødetidspunkt, at det er nærmest samme side med, at man har trukket billetten. Det virker sådan lidt mistænksomt, vi går ned. Her bør man så sige, at der måske er noget galt, for den kommer ind, de ved ikke engang rigtig se billetten, det var. Der er nærmest ikke nogen kø. Jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive den tur, man får derinde i. Det hele foregår næsten i mørke, indimellem er der sådan lidt neonlys, der guider sådan lidt rundt sådan nogle staber. Du sidder dårligt, når du kommer ud, du har ondt i hovedet, du har ondt i ryggen, du har, jeg ved ikke, hvor mange skrammer i siden, fordi det der med, at man sidder sådan bekørt rundt i det der sæde, der ikke var polstret. Altså ja, det kan jeg ikke. Der havde jeg sådan lidt savnet min store stemme, der godt kunne have sagt til mig, Kåre, du skal aldrig prøve en forlystelse, hvor der ikke er kø. Eller af den grund, så svigter han mig altså lige her. Jeg vil så snakke om, at der er en forlystelse dernede, nok i mit liv aldrig vil glemme, hvad der skete derinde. Den hedder Armageddon. Jeg ved godt, det betyder dommedag. Og jeg tror nok også, Disney, de har lavet en film, der hedder Armageddon. Jeg ikke har set dengang, jeg har heller ikke set den nu 10 år efter, og jeg har aldrig set den. Der stod vi længe og vente på, at det bliver vores tur, man kommer ind i en kæmpe forsamling, hvor de så står, hvad jeg så ikke synes er så godt sådan et sted, hvor der er børn og barn i sjæle, og fabler, jeg kan stadig huske, i 12 minutter om, hvordan de har lavet film, og viser lidt på sådan en tv-skærm, og nogle eksplosioner lidt, og man står bare, nej, og der er alt for mange mennesker til bag, som kan derud igen, vel? Det går heller ikke. Men så langt og længe siger guiden, nu er vi klar til at gå i gang, så skal man følge efter guiden, når man går ind et sted, så man faktisk kommer til at stå inde i en af deres kulisser, som er ligesom et rumskib. Så må man tænke, det kan være, der sker noget her. Og i midten af det,
som man skal sige midt, der ligesom om der kommer sådan en motor op, at der er sådan en motor, som det hele har hegnet rundt om, så man kan ikke komme helt tæt på den der motor der, hvad man nu skal kalde det, der er midt i rummet. Så begynder de at varme op lidt med, at man hører sådan nogle computerstemmer, og den ene mand insinuerer ligesom om, hvis den fløj, og lige pludselig så falder faktisk noget ned fra loftet, og sådan hænger dangler, fordi de demonstrerer noget af alt det her, de egentlig har brugt til nogle filmeffekter, og man sådan kan mærke. Og jeg har sådan flere gange bemærket, at der var sådan en fransk kvinde, der rendte rundt med sådan en 3-årig dreng. Og jeg så siger, at han var måske lidt for lille for den der forlystelse af den der hende og klappen lidt på hovedet, og sådan, tage noget roligt, ikke? Der sker ikke noget her. Mine egne børn synes, det er sådan lidt interessant. De er også lidt ældre. Og der sker jo mere og mere af det her. Lige pludselig så er det jo også sådan, at hvad skal man sige, der begynder at komme lidt røg fra den der motor i midten, man ikke kan komme tæt på. Og på et tidspunkt så kommer der også ild derinde, fordi de begynder at sige, nu vil der en meteor ved ramme, så man begynder også med lidt ild og sådan lidt, og lige pludselig begynder helt publikum at skrige, fordi der kommer sådan en ordentlig sådan ild op. Der benytter de tricks, der faktisk er meget godt, fordi hvad man tænker på er, at den menneskelige krop reagerer ens på noget, der er meget varmt, eller noget, der er koldt. Så det, der får folk til at skrige, det er, at de tror faktisk, at de bliver ramt af flammerne. Det gør de ikke, fordi i stedet for lige det, de kaster en stor flamme, så nu som går sådan op i sikkerhed, når de siger, den vil ikke ramme nogen. Så laver de også lige, at de laver sådan ligesom, hvad skal man sige, en støvsky af kolde vanddråber, sådan ud, der rammer folk, så folk egentlig tror, de får ind i hovedet. Det er ikke kun dråbe vand, hvor man sådan tør efter. Men det er en meget skæg effekt, man får. På et tidspunkt, vi har der i havsækskolen rendte rundt, så siger de, nu vil vi ramme en meteor, og så går lyset ud, bare sådan, buff, så står det. Lige pludselig mærker jeg sådan en smerte, jeg ikke har mærket i flere år. Jeg vil sige, den er ikke helt ubehagelig. Jeg står sådan lidt og tænker der i mørke. Hvad fanden foregår der? Lyset bliver tændt igen. Den her lille franske 3-årige dreng, han står sådan ved siden af mig og holder sådan den ene hånd på mit lår, og han ser meget sådan, hvad skal man sige, forbavset ud og kigger sådan frem for sig. På den anden side så en 7-årig datter, og kigger også sådan frem for sig med sådan en underlig blik i øjnene. Jeg tænker, hvad sker der? 3 meter længere hen, der står min ekskone og er ved at knække sammen med den og peger. Og jeg står stadig med den der lidt smerte, som jeg ikke har mærket i mange år, men som ikke føles helt ubehageligt. Nede foran mig sidder den franske kvinde med sådan en tæt lige midt i skridtet på mig, og kigger helt rød hovedet op på mig, og siger et eller andet, excuse me. Jeg tager sådan, ligesom prøver at frigøre hendes hånd, sætter den over på den 3-årige drengs overarm, og lukker hendes hånd.